Bashir, med styr på min ting. Ruller med Bashir, ruller med Bashir. Ruller med Bashir, med styr på min ting. Styr på mit papir, styr på min piger, yeah. Vi gik fra en til flere hos, så nu er vi aldrig alene, der ind til flere hos. Ruller med bajer, mens jeg smager på chateau og kørt i 19 tommer kron. Vi klager ikke over nogen. Kid havde ret, det er svært at være så god. Jeg er den bedste til det jeg gør, så er det nærmest svært at tro hvordan jeg kan blive ved med at være på det niveau, der over alle andre. Fuck it, de kan smage på mit sko. Sut dig selv i røven, jeg er moderne filantrop. Ud for rækkevidde, spørg en hver pædagog. Er du vred, kan du vade op til mig på Hadens plateau? For jeg residerer, hvor glade børn græder blod. Taber et armhoved, tænder på en smadret person. Og jeg så lækker piger betaler, for jeg mader dem i konen. For hurtigt til at sige det på beatet, så er det svært at finde ro. Når alt hvad man rører ved, burde få foræret et diplom. Vi er bare nogle meget flotte mænd, der får meget flotte unge piger hævet hele vejen hjem. Vil du gerne svine mig, for du aldrig svaret igen? For ingen er på mit plan, jeg mener ingen er så potent, nej. Jeg vil skide på at være kendt, når venner har min ryg fra Lunden til Aarhus 100%. Ghetto præsident, skal jeg give den på svensk? Det er min tur nu, kælling, vinden er vendt.